et grønt ansigtsløft. Energiforbruget er mere end halveret, og det er sket ved hjælp af solceller og LED-belysning. Det sker efter en ombygning, hvor DSB og Albertslund Kommune har samarbejdet om at gøre S-togstationen mere energibesparende. Og her til morgen, Mikkel Tofte, bliver den grønne snor så klippet. Ja, med høj fanfare, som I jo kunne høre for ikke så lang tid siden. Jeg står faktisk lige nu og forhandler en lille smule med det fantastiske orkester, der har taget opstillingen på Albertslund Station om, at jeg lige får et halvt minut til at forklare det, som jeg også forklarede for lidt siden. Og det får jeg så ikke lov til. Så jeg smutter lige en tur. De skulle seje nok her på Albertslund Station. Det var en forhandling, du tabte den der, kammerat. Ja, men den tabte jeg simpelthen. Men der er ikke desto mindre. De står lige under solcellerne, som er kommet op på taget på Albertslund Station. Der er LED-lyskilder flere steder på stationen og nede i tunnelen. Det er en del af forklaringen på, at man nu kan spare godt 50% på energiforbruget her på Albertslund Station. Det lyder umiddelbart rigtig godt. Det er DSB's ejendom af Albertslund Kommune, der har samarbejdet om det her, som sagt. Aske Vildt Knudsen, du er chef for DSB Stationsbaner. Hvad får pendlerne ud af, at DSB sparer knap 50% på energiet her? Jamen, det er sådan, at på den her station har vi lavet nogle forsøg med både LED-armaturer, som er nogle lysarmaturer, der bruger mindre strøm, og vi har også sat solceller op. Og det har været et lille laboratorium, hvor vi faktisk har fundet ud af at lave en model for LED-belysning, som kan udrulles på en lang række øvrige stationer. Og det er heldigvis sådan, at grønne tiltag og god økonomi, det går faktisk tit hånd i hånd. Og det gør det her, fordi armaturerne bruger mindre strøm, og de holder i længere tid end traditionelle lamper. Og samtidig så giver de et godt lys, som skaber tryghed på vores station. Det lyder faktisk rigtig godt, men han har sagt, vi sparer penge. Er det nogen, der kommer pendlerne til gode? Jamen det er det jo altid. Når virksomheden DSB er effektivt drevet, så kommer det også vores kunder til gode. For det er bedre at bruge vores midler på at skabe gode forhold for kunderne, end på at bruge dem på en elregning. Stig Christiansen, du er socialdemokratisk borgmester her i Albertslund Kommune. I har sådan set været med i det her samarbejde, men det er jo DSB's ejendom. Hvorfor i alverden skal Albertslund Kommune være med til at gøre stationen grøn? Ja, det skal vi, fordi at, det er vigtigt, at når man ankommer til Albertslund, når man så møder den by, så vil vi gerne sende et signal om, er grøn, er lys og venlig, og det gør den nye station i høj grad. Aske Vildt Knudsen, hvor meget sparer I i kroner og øre? Jamen, nu har vi foreløbig på den her station ikke rigtig sparet noget, fordi vi har betragtet det lidt som et laboratorium, hvor vi har kastet ekstra penge ind i at teste nogle løsninger. Blandt andet har vi solceller på taget, og det tror jeg, at de første erfaringer viser, det er nok ikke noget, vi kommer til at rulle ud i stor stil. Så vi har faktisk valgt at investere en 5-6 millioner her på at prøve nogle ting af. Men på den store skala, der er det noget, der kan spare millioner på vores strømforbrug faktisk, og få skiftet vores lysarmaturer rundt omkring. Og der ligger lige nu et beslutningsoplæg på mit bord, der går på at skifte til LED-belysning på alle vores S-togstationer. Og det vil tjene investeringen hjem i løbet af en 6-7 år. Så det koster at skifte, viser at beregningerne, det tjener man ind på en 6-7 år. Og så bare lige her til sidst, Christiansen. Hvor meget har det så kostet Albertslund Kommune at være med til det her? Jamen altså, vi har først og fremmest investeret i det her, fordi vi gerne vil være med til at gøre Albertslund til en grøn frontrunner-kommune, blandt andet her sammen med DSB. Vi kommer jo til de næste år at bruge rigtig mange millioner kroner på at investere i en letbane op i nordøstlige del af kommunen. Så det her det er et eksempel på, hvordan vi går forrest og forhåbentlig skaber nogle grønne løsninger. Så derfor er jeg også rigtig glad for at høre, at DSB vil fortsætte linjen på de øvrige stationer. Tak. Og ja, altså, skal vi ikke bare tage de sidste strofer med her fra mig i dag? Jo, tak skal du have. Det lyder, det svinger i Albertslund i dag. Jeg svinger med, det lover jeg dig. Det er godt. Fortalte Mikkel Tofte, der altså kiggede på grønne tage og LED-belysning og andre energibesparende tiltag. Jeg ved ikke om... Jeg kender faktisk ikke den her, men jeg hører, der var Wonderful Copenhagen for et øjeblik siden. De giver den fuld skrue. Ja, de sparer ikke på energien. Nej, og de gad ikke holde sig tilbage, fordi Mikkel han skulle i radioen. Vi er ude i sådan lidt en messing-battle her. Ja. Og den skal de give os, får de noget tilbage igen. Den her går til Albertslund. Held og lykke med den nye station.